Hvert år på Skanderborg, der bliver der holdt Starfighter-konkurrence, hvor opkommende musikere de kan vinde 300.000 kroner til at lave en plade for. Vi følger en af finalisterne. Han hedder Fantabis. Jeg hedder Fantabis, og jeg er kommet i finalen i Starfighter, og det kunne være sindssygt, hvis jeg vandt. Jeg er jo født på Christiania, og rent faktisk i det her lille hus, som der er bag det mit gamle barndomshjem. Og jeg vil sige, at jeg har opvokset på Christiania, det har jo nok inspireret mig meget til at bevæge mig mod det kunstneriske og musik. Og hele den good vibe-stemning, som er på Christiania, nok har bevæget mig mere hen mod reggae. Og da jeg var lille, var min far også musiker, og er stadig nu, så det har også nok været en stor del af det, kan man sige. Jamen, jeg er med i Starfighter, fordi at, det er en rigtig god mulighed for at komme frem med sin musik og få noget exposure, hvis man kan sige det sådan. Og så vil jeg nok sige, at jeg forventer nok, at dommerne er åbne for, at der kommer noget nyt på Starfighter-konkurrencen. Lidt reggae, som jeg laver, det har der jo ikke været før sådan rigtigt. Så det tror jeg bliver rigtig godt. Boom! Det siger, at Skanderborg Festival, Fantabis, i the North African Road Boy Vibes. Yes! Så er vi på Skanderborg, og Starfighter er begyndt, og Fantabis han skal op lige om lidt. Du har nu at se nogle af de andre finalister. Bliver konkurrencen hård? Jamen, jeg vil sige, at jeg har set nogle gode nogen indtil videre, altså, og folk er klar, kan man se, de er forberedt, altså, så ja, der er nogen, man godt kunne være bekymret for, hvis det skulle være. Så du får lidt kamp? Jeg får lidt kamp. Okay, er du nervøs? Nej, ikke specielt. Altså, jeg synes, vi har øvet os godt, og vi er klar på det her, så ja, og det er jo det, vi elsker at lave, så det skal nok svinge. Her er det Fantabis! Kom så ind! Hvad så? Hvad siger I til det, Skanderborg? Er I klar til festen? Ja, ja, ja! Hvordan gik det? Det gik strygende. Bandet spillede godt, og publikum var glade. Og, ja. Og du har lige fået champagne? Og nu har jeg lige fået champagne af min homie Juna. Så det er forrygende. Vi glæder os til at få resultatet. Hvad er din fornemmelse for resultatet? Puha, vi kan ikke gøre mere. Jeg synes, vi gjorde det rigtig godt i hvert fald. Så nu er det op til dommerne. Jo, Fanta. Hvordan var det? Jamen, det var dejligt selvfølgelig, altså. Vi får lidt respons, men vi havde nok regnet med en førsteplads, altså. Men, jeg har faktisk hørt, at det er tit af dem, der bliver nummer 2, der kommer længere end dem, der bliver nummer 1. Det håber vi. Det håber vi. Held og lykke med det i hvert fald. Tusind tak.